Velkommen til endnu en video på min kanal. Nå, jamen, så lykkedes det endelig. Der er altså en af de danske banker, der rent faktisk har åbnet op for handel med kryptovaluta. Så det er jo mega, mega fedt. Det har jo altid været sådan, at man på alle de forskellige exchanges, ligesom at kunne købe de her forskellige kryptovalutaer rent personligt, jamen, der bruger jeg noget, der hedder Coinbase. Herinde, jamen, der har jeg så oprettet min egen wallet, og jamen, igennem den, der kan jeg så købe alle de forskellige crypto coins. Problemet for mig, jamen det har altid været, når jeg ligesom skulle have mine penge ud igen, fordi man kan altså ikke bare lave en anden direkte bankoverførsel til, i mit tilfælde, Danske Bank. Der er så kommet et, kan man sige, workaround, hvor man altså via sådan en PayPal-konto ligesom kan overføre pengene fra sin crypto wallet til sin PayPal, og så derfra over til banken. Men altså for at være sådan helt ærlig, det, det, er altså mere besværligt, og det er mere irriterende, at når man ligesom har penge stående på sin crypto wallet, at man ikke bare kan få den direkte ud i banken noget, som jeg altid synes har været sådan et spøjst, jamen det er, når jeg overfører penge fra min konto, og så til den her Coinbase-konto, jamen det må jeg meget gerne, altså det, det siger banken ingenting til. Men også jeg gerne vil have pengene retur igen, hvis jeg har tjent en lille bitte smule på det, jamen så siger banken, åh, oh, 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 vent lidt, det er cryptocoins, det, det kan du altså ikke få ind på din konto igen. Så jeg synes i hvert fald, det er mega, mega fedt, at der nu endelig er en bank, der har åbnet sådan bare lidt op for det her handel med kryptovaluta. Men hvordan er det nu lige helt præcis med den her bank, der altså endelig har åbnet op for det? Er det måske fuldstændig ligesom, hvis man bare opretter en bruger på Coinbase, eller hvordan er det Spoiler -løbet. det er det ikke helt, så jeg tænker, at vi her i dagens video i hvert fald lige gennemgår for det første, hvilken bank det er, men også præcis, hvordan man ligesom handler øh, de her cryptocoins igennem banken. Fordi det er altså på en noget anden måde, end det du er vant til, hvis du for eksempel bruger Coinbase eller en af de andre øh, wallets. Nå venner, jeg har fundet artiklen frem her, og øh, jamen, altså, I kan se herude, i, jeg burde simpelthen fundet AdSense for alt det her reklame, jeg viser på min øh, hver gang, jeg sidder og læser en artikel. Der er simpelthen godt øh, fyret op for norwegian bannerne her i hvert fald, er du synsyn. jamen, det kan være, at den har fattet, jeg har lidt, øh lidt rejsetrang måske. Anyways, artiklen her. For første gang, Dansk Bank tilbyder kunder at handle kryptovaluta. Mega, mega fedt. Altså, det, det er helt seriøst kæmpe credit til det. Og jamen, det er simpelthen Saxo Bank, som ligesom igennem deres platform nu giver folk mulighed, eller kunderne mulighed for at handle kryptovalutaerne som Bitcoin, Ethereum og Litecoin. Og lad os bare være ærlige, særligt Bitcoin og Ethereum, jamen det er jo i hvert fald den største og den er næststørste. Og jeg tænker i hvert fald, hvis man gerne vil ind på det her kryptomarked, jamen så er det nok en ret god idé enten at have i hvert fald en lille bitte smule beholdning i Bitcoin eller i Ethereum. De skriver her i artiklen, at det er, at som dansk kunde i Saxo Bank, jamen så får man mulighed for at investere i valutakryds på de tre digitale mønter mod euro, dollar og japanske yen. Og kunderne får mulighed for at handle direkte på bankens handelsplatform, uden at skulle oprette såkaldte wallets. Og den her såkaldte wallet, jamen det er jo altså den, som du laver igennem for eksempel Coinbase, hvor man altså har sin wallet eller sin punkt, kan man sige, derinde med alle sine coins i. Men det slipper man altså så for at gøre, hvis man bruger Saxo Banks løsning her. Grunden til, at du kan gøre det, jamen det er fordi, at de har udviklet en løsning, der giver kunderne adgang til de mest populære kryptovalutaer direkte fra den her handelsplatform, på en fleksibel, reguleret og sikker måde. Ja, super godt. Det er rigtig marketingssprog her, ikke? Det, der så er med det, jamen, det er nemlig, at man som kunde, så kommer man altså ikke til at eje den underliggende kryptovaluta. Så det betyder altså, at du kommer ikke til at, hvis du investerer i Bitcoin, Ethereum eller Litecoin igennem Saxo Bank, så kommer du ikke til at eje de her kryptovalutaer. Så normalt, når du investerer for eksempel på Coinbase, jamen så hvis du køber, lad os sige, for 5.000 kroner bitcoins, jamen, så ejer du jo for 5.000 kroner bitcoins. Sådan kommer der så altså ikke til at være her igennem Saxo Bank. I stedet der bliver der altså handlet i noget, der hedder et derivat i form af et FX-spot. Og det giver så kunderne mulighed for at gå både kort og langt i de tre kryptovalutaer. Men lad os lige prøve at finde ud af sådan 100% af det her derivat og et FX-spot er. For det vidste jeg i hvert fald ikke selv, da jeg sad læste artiklen. Så egentlig sådan et FX-spot, jamen det er egentlig bare den mest basic måde at handle de her udenlandske exchanges. Så hvis man bruger det her fx jamen så kan man altså købe eller sælge dele af udenlandske valutaer. Så det er altså, kan man sige, på den her måde, man altså også kan købe op i, i dollars og euro og yens osv. Og, så videre. og så var der også det her derivat, så lad os lige prøve at finde ud af 100% hvad det er for noget. Så et derivat, jamen det er et finansielt produkt eller en form for værdipapir, og det bliver altså konstrueret på basis af det underliggende produkt. Så man kan sige at det der ligesom kendetegner sådan et det, det, derivat her, jamen det er altså, at det fremtidige værdi det afhænger af den underliggende aktiv, og det kan så eksempelvis være en aktie. Så man kan sige at det her derivat, det er jo egentlig bare en aftale, som der bliver opbygget omkring en eller anden form for fremtidig ydelse. I vores tilfælde, jamen der vil det jo være en fremtidig pris på en valuta eller en fremtidig pris på en kryptovaluta øh, i det her Saxo Bank tilfælde. Så man kan sige at det korte og lange her, hvis du ligesom overvejer den her Saxo Bank løsning, jamen det er altså, at du kommer ikke fysisk til at eje de her kryptovalutaer. Men du kommer altså til at eje et værdipapir, som ligesom bygger på den her fremtidige ydelse for enten Bitcoin, Ethereum eller Litecoin. Længere ned i artiklen, der bliver snakket sådan lidt om, hvordan det kan være, at det er de her tre kryptovalutaer, der ligesom er med, kan man sige, den her løsning. Og det er det simpelthen bare fordi, at det er dem, der er sådan lige pt. er største efterspørgsel efter. Og øh, jamen, der bliver så også nævnt senere ned i artiklen, at øh, nu, nu, er det ligesom de her tre, vi starter med, og så må vi ligesom se, hvad folk efterspørger. Så det er klart, at hvis der er rigtig, rigtig mange, der efterspørger mulige andre kryptovalutaer, jamen, så kan det sagtens være, at det også kommer med i den her aftale igennem Saxo Bank. i øjeblikket er der over 4.000 kryptovalutaer, så jeg kan godt forstå, at de ikke kan tage alle med. Øh, men altså, det kunne bare være rigtig, rigtig fedt, hvis man ligesom tænker, at det, her, det kunne være noget for, for en selv igennem øh, sin egen investering. Jamen, så kunne det måske være rigtig, rigtig fedt, at der i hvert fald på sigt kom lidt flere kryptovalutaer med end øh, blot de her tre. Til sidst, jamen der står der også, at der er flere andre store traditionelle finansvirksomheder, som Goldman Sachs, Bank of New York osv., jamen de har altså allerede i løbet af det seneste år ligesom, tilbudt øh, handel med kryptovalutaer. Så det er ikke sådan noget helt nyt overhovedet, men man kan sige at på, den, på den danske bankscene, jamen der er det faktisk helt nyt. Så det korte og lange, det er så altså, at jamen, nu er det faktisk blevet muligt for dig at, at ligesom, købe de her tre forskellige kryptovalutaer igennem en dansk bank. Og, og det synes jeg faktisk er rigtig, rigtig fedt. Man kan sige, at det der ligesom er med det, jamen, det er det her med, at jeg synes måske ikke det er mega fedt, at jeg ikke selv fysisk kommer til at eje den her øh, coin. Der kan jeg altså bedre lige tankegangen bag, ligesom at have min helt egen øh, wallet, hvor jeg præcis kan købe ind, som det passer mig i forhold til hvilke coins osv., men man kan sige, at man slipper i hvert fald med alt det der bøvl med, når man så skal have sine penge ud i hvert fald, hvis man altså køber igennem Saxo Bank her. Og man kan sige, at ja, altså, jeg ved ikke, om det er noget, der ligesom bliver bedre med fremtiden eller hvad, men som det er lige nu, så er det altså sådan lidt, lidt ja, en anelse hovedpine måske, ligesom at, at skulle få sine kryptovaluta vekslet om til, kan man sige, rigtige penge. For som sagt, så gider bankerne altså på nuværende tidspunkt i hvert fald ikke at tage imod dem. En ting er, at det nu endelig er muligt gennem en dansk bank eller en dansk trader at ligesom købe de her kryptovalutaer. Det synes jeg selvfølgelig er mega-mega fedt. Men man kan sige, at det er jo, altså for mig i hvert fald, så viser det jo bare, at det her det er jo kun starten. Og lur mig, om ikke og også alle de andre banker, de i hvert fald bare tænker, åh oh, nej, nu gør Saxo Bank altså det her, jamen så bliver vi selvfølgelig nødt til at følge trop. Om det så bliver gennem sådan et derivat i form af det her FX-spot, som de altså gør i Saxo Banks tilfælde, at det aner man jo selvfølgelig ikke. Men jeg synes i hvert fald bare, at det er mega, mega fedt, og jeg synes, det åbner op for alle mulige spændende muligheder nu. Og for mig, jamen, så virker det som om, at bankerne sådan endelig er begyndt at tage det sådan lidt seriøst. De har jo selvfølgelig altid taget kryptovaluta seriøst, tror jeg faktisk, men de har altid bare frygtet, at det skulle være deres egen undergang. Men man kan også bare sige, at er så mange af os investorer, der altså ejer en eller anden form for kryptovaluta, jamen så bliver de altså også bare nødt til, til sidst ligesom at lægge sig ned og så fint nok, nu bliver vi nødt til at, ligesom at tilbyde en anden form for service, både med handel og måske også salg af de her kryptovalutaer, og øh, jamen, det er jo så, kan man sige, Saxo Banks løsning det her, men jeg håber og tror altså også på, at der er flere danske banker, der kommer til at følge trop. Hvad tænker du om det hele derude? Synes du det er ret fedt, at der nu endelig er en dansk bank eller en dansk exchange, der nu vælger ligesom at embrace de her kryptovalutaer, altså giver deres kunder mulighed for at trade med kryptovalutaer igennem deres ordning? Desuden så kunne det være rigtig fedt for mig at høre, om det er noget, du ligesom selv kunne finde på at hoppe på det her, eller om du ligesom tænker, at du er mere til kan man sige, den her traditionelle måde ligesom at handle med kryptovaluta på, hvor man altså opretter en wallet og igennem den ligesom køber sine egne coins. Uden at skulle generalisere, så tror jeg, at øh, mange af os, som måske allerede nu ligesom ejer nogle form for, former for kryptovaluta, jamen vi kommer nok til at beholde vores øh, enten Coinbase, eller Kraken, eller Binance, eller hvor man nu indkøber kryptovaluta hen, men det kunne måske være ret fedt for nogle sådan helt nye, som aldrig nogensinde har handlet med kryptovaluta før, og så måske bruge den her løsning. Fordi jamen, så bliver du altså eksponeret i kryptovaluta, der er godt nok kun de her tre forskellige coins, men man får altså en eksponering mod det, og man kan sige, at kvad det ligesom er igennem med bankens egen løsning, jamen, så er det formentlig ret nemt både at købe og sælge, og altså også kan man sige veksle om til rigtige penge. Hvis du har kunne lide, hvad du så her i dagens video, jamen, så husk at give videoen et like, og husk at trykke subscribe, så går du aldrig glip af mine nyeste uploads. Tusind, tusind tak fordi du se med her i dagens video om kryptovaluta. Og jamen så har jeg ikke så meget andet at sige, andet vi blot ses til min næste video.